springvandet af Hellig Rode. Jeg har siddet ved et rislende springvand i kveld. Jeg har leget med det levende glimrende vel. Jeg har badet mine hænder og min pande i de rene, i de rislende vande. Jeg har lyttet til et sprudlende springvand i kveld, og det mumlede om lykke, og det nynnede om held. Der var sange som fra sollyse strande i de hvide, i de viskende vande. Jeg har været ved et levende springvand i kveld. Jeg har drukket af det læskende livlige vel. Og nu vandrer jeg i lykkeøer drømme. Der var vin i de ristende strømme.